I dag har vi adgang til masser af indhold. Sport, streamingtjenester og tv-kanaler. Men hvordan skal du holde styr på alt? Og hvad vil du se? Jo, Allente-appen samler alt på ét sted og giver dig fuldt overblik, enkelt og nemt. Uanset hvor du er, har du altid adgang til din underholdning. For nogle gange skal du bare se slutningen på din yndlingsserie, selvom du ikke er hjemme. Med Allente-appen kan du streame op til 4 skærme samtidig, og du kan nemt bruge appen præcis hvor du er. Og både store og små har let ved at finde noget nyt at se i Allente-appen. Den giver dig tips til populære serier og film, har der et sportsområde, og du kan gemme favoritter, så det altid er let at finde tilbage til din yndlingsserie. Hvilke streamingtjenester der indgår i din tv-pakke, hvilke du kan tilføje, og hvor ofte du kan skifte, varierer afhængigt af, hvilken type abonnement du har. Du kan se på min side, hvad der indgår i netop dit abonnement. Med Allente-appen får du uanset fuld kontrol over, hvad du vil se. Det er tv og streaming på dine vilkår, skræddersyet til dig og dit liv. Download Allente-appen i dag og opdag, hvor nemt det er at samle alt på et sted.